Velkommen til Biltesteren. Jeg står her sammen med Frede, som i 35 år i hvert fald har været færdselsbetjent. Frede, du ved om nogen noget om, hvordan trafikken den sådan har udviklet sig. Hvordan er vi begyndt at køre? Er vi begyndt at køre mere hasarderet og alt sådan noget gennem de sidste år her? Og hvis der er noget, du har, så er det kørt kilometer på de danske veje. Du har kørt 2 millioner kilometer på motorcykel og i bil. Så du ser meget og har set rigtig meget, og du kører stadigvæk, selvom du nu er pensioneret betjent. Prøv lige at sætte et ord på, hvad du sådan har oplevet gennem tiden. Jamen, hvis jeg nu skal begynde tilbage i 1900-tallet, så var færdselspolitiet jo noget, der kørte rundt i landet og holdt øje med trafikken, og det var ikke til nærmelsesvis samme sag som i nyere tid. Og jeg sluttede i 2008, og der må man sige, at trafiktætheden er jo blevet meget, meget, meget mere, end det var i min start. Og det giver sig jo udslag i, at der opstår flere farlige situationer på vejene i sagens natur. Og så har vi mennesker fået lidt mere travlt. Vi skulle gerne have nået alt i dag, som vi reelt kunne vente med til i morgen. Og det betyder, at man kommer til at køre, hvad skal jeg sige, lidt mere aggressiv i trafikken. Og har måske ikke helt den samme tolerance, som man burde have. Men når det er sagt, så er politiet også ude. Og de måler jo hastighed, og de ser efter, hvordan folk kører. Og jeg har selv kørt med en videobil, og det er, vil jeg sige, det var faktisk en oplevelse. For der er det jo ikke et spørgsmål om, hvad mine øjne ser. Kameraet, det lyver jo ikke. Og mange situationer har jeg haft folk inde i bilen, hvor de så kigger ned på filmen og siger, er det mig? Ja, så har jeg kørt røden. Så man kender det faktisk. Ja, og det giver så også udslag i, når vi kom i retssalen, hvor mange forsvarer, når de hørte, at vi havde video på forseelsen. Vi har ikke yderligere kommentarer, var svaret fra forsvaren. Så det betyder, at det var respekteret, og det er et godt bevismiddel. Både til at bevise, at personen har gjort den fejl, vi nu påstår, og så også for at kontrollere, at politiet har gjort det rigtige. Så er der ikke nogen gang, man lige prøver at sige, kan vi slippe igennem et eller andet, så det jo, bliver lidt for mig? Eller? Inden vi når ind i bilen og ser filmen, så er det jo mange. Jeg havde blandt andet en oplevelse på Vestmotorvejen nede ved Ringsted. En mand, der kørte meget voldsomt for stærk. Og jeg standser ham, og han, vi skal næsten stå lidt stille, hvor han står sådan og tripper lidt. Så siger han, jeg skal på toilet, for jeg har tynd mave. Okay, sæt dig ind i bilen, og så sagde jeg til ham, jamen jeg kontrollerer dig. Så kørte han ned til betalingsanlægget nede ved Storebælt, og sprang jeg så ind på toilet. Jeg kan ikke garantere, at der kom noget, men det var i hvert fald undskyldningen. Men han fik en bøde alligevel, for den køber jeg ikke. Du siger, at det virker lidt som om, at vi har fået kortere lunte ud i trafikken gennem de senere år. Hvad ligger der i det? Der ligger det i det, at vi er ikke så tolerante, for når vi skal møde til noget, så kigger vi på uret og siger, jeg har 7 minutter, og så når jeg det. Sådan var vi ikke i gamle dage. Der havde vi lidt mere tid, som jo også afspejlede sig i dengang, vi sendte et brev i stedet for at ringe til folk. I dag, der ringer man til folk, og jeg glemmer aldrig, at jeg fik en besked, hvor jeg sagde, at jeg kan desværre ikke tage min telefon, jeg er på toilettet. Hvortil personen siger til mig, har du ikke telefonen med på toilettet? Nej, det har jeg ikke. Det afspejler jo lidt om, hvad folk forventer, og hvor meget tid vi har. Vi skulle have haft dobbelt så meget tid, som vi egentlig har, men sådan er livet ikke. Og det er det samme i trafikken. Lad os prøve at gå 20, måske 25 år tilbage i tiden, hvor du kørte rundt og spottede, kiggede, hvem skal jeg sætte efter der? Så dengang og så frem til nu, når du stadigvæk kører rundt og kigger, det ved jeg, du gør. Hvad ser du mest i forskel der? Når man har været i færdselspolitiet i mange år, så har man en vis evne til at spotte ud, hvem skal jeg holde øje med?
hvorfor skal det lige være den bil, jeg kigger efter? De gør nogle ting i trafikken, som man med den erfaring, man nu har, gør, at jeg vil kontrollere lidt ekstra, og det er meget, meget sjældent, at vi tager fejl. Ikke at alle folk er forbrydere, det er jo ikke sådan, men der er noget i den erfaring, man har, og så er det den kørsel, man lægger for dagen. Man kører tæt op bagved, viser tydeligt de andre, jeg har travlt. Og folk gør en hel masse ting, som afspejler sig, og det har jeg sagt til mange mennesker, når jeg har stoppet dem. Du gør opmærksom på dig selv ved at vise den måde, du kører på, aggressivt, presser på folk, skal helst overhale, inden det er tilladt, osv. osv. Der er mange ting i det der, som er, og det gør jo, at når der er så mange biler, som der er i dag på vejene, så bliver det også endnu mere farligt, og det betyder, at vi skal være endnu mere forsigtige. Er du ikke bare blevet en sur gammel mand her på dine ældre dage? Det vil jeg absolut ikke afvise. Det kunne jeg nemt være, men... Og du kan godt forstå, at man har altså lidt mere travlt i dag, end man havde engang? Det kan jeg sagtens forstå. Absolut. Jeg når bare ikke det samme, som jeg gjorde engang. Men jeg kan sagtens forstå de unge mennesker, og de har meget at se til, og det skal... Men det betyder jo også, at vi skal være lidt mere forsigtige i trafikken, fordi vi skulle jo helst hjem til familien til aften. Det er jo det, der drejer sig om i bund og grund. Vi skal ikke ud og hente en kiste. Vi skal hjem til familien og nyde det. Og det er derfor var det mig en glæde faktisk at høre på tv her for nogle dage siden, at trafikdrabene i Danmark i det første halvår er faldet meget voldsomt. Og så kan man jo begynde at studere på, hvad er årsagen til det. Er det fordi politiet er mere effektiv? Det er et spørgsmålstegn ved. Eller er det coronasituationen? Eller er det krigen i Ukraine, der gør, at brændstoffen er blevet så dyr, at vi kører mindre? Og når vi så kører, så tror jeg, vi kører lidt langsommere. For sænker du hastigheden fra 120 til 110, så sparer du næsten 10% brændstof. Og det har jo også betydning, når benzinen koster næsten 20 kroner. Så Frederik, hvis du her til sidst skal komme med et godt råd til de mange bilister, som kører rigtig mange kilometer hver dag, hvordan lyder det så? Det lyder sådan, at lad fornuften råde, tag det roligt og tænk på, jo mere aggressiv du kører, jo større chance er det for, at der sker noget. Og reelt så er det et minut eller to, vi snakker om, du kommer tidligere frem ved at køre på den anden måde, hvor man har udsat sig selv og mange andre for alt for stor fare. Og det skal vi ikke. Vi skal huske på, når vi kører bil. Når vi kører med 80 km i timen, så bevæger vi os 22 meter i sekundet. Og prøv lige at føre det over, når du sidder og kører bil. Du kigger lige ned på radioen, eller hvad det nu kan være. Et sekund, så har du kørt 22 meter. Og når vi er ude på motorvejen, så kører vi jo 27 meter, når vi kører 100 km. Så der sker lynhurtigt noget, derfor skal vi være oppe på mærkerne hele tiden. Man skal ikke sidde og behandle sit kontorjob, eller hvad det nu er, mens man kører bil. Tænk over det og kør forsigtigt, og vær sikker på, at I kommer hele hjem til aftenen.